Velkommen til Gasgrill.dk. Vi vil med denne her lille video vise, hvordan man bruger et stegetermometer for funktion. Tag termometeret, indsæt batterier, 2 styks. Husk at vende dem rigtigt. Indsæt batterier i receiveren. Det her er en sender. I senderen, undskyld. Husk at tænde for senderen. Der sidder en lille tænd on-off knap på senderen. Husk at tænde for senderen på termometeren også, på modtageren. Indsæt kablet i senderen. Og sæt kablet ned i dit grillprodukt. Det var det hele. Nu er der forbindelse. Og nu er der forbindelse, når den står og blinker. Fantastisk.